når folk synger det her, selvfølgelig, det er godt at have kontrol på, men nogle gange jeg ønsker mig, man kan bare let go, 5 minutter i 6, alle sammen vi skal være i hallen. Og så efter det, vi skal lære, hvordan vi går ind på scenen og ud på scenen. Det er vigtigt, at vi ikke går som en stor lump og ud som en stor lump. Jeg er klump. Men I ved godt, hvad jeg har ment. Dette er en særlig dag. En dag, som Lydia har set frem til i lang tid. Sådan. Det er dagen, hvor flere af hendes kor sammen skal synge som opvarmning til en koncert med et af de helt store kor inden for gospelmusikken, Oslo Gospel Choir. Det er en kæmpe stor mulighed for os at bare være deres opvarmegruppe. Pas på det første toner. Pas på det første toner. Og samtidig er det en chance for at møde en af hendes store dirigentforbilleder, Thor Aas. Jeg har meget stor respekt for hans arbejde og stor respekt for ham, selvom jeg har aldrig kendt ham eller set ham. Kig på mig nu! Okay. Don't be surprised. I knew it. I knew it. It's good. Øjne på mig. Selvom han synger, øjne på mig. Det er ikke en request. It's a must. Det ved rigtig godt, jeg har en stor forventning. Og jeg ved godt, de kommer at gøre det bedste. Jeg skal bare kigge på din mund, Lydia. Kan du ikke se nogle gange sådan helt? Ja, jeg kan godt se det. Du skal nok gøre det godt. Du skal ikke være nervøs. Ja, nej, jeg er ikke. Jeg er ikke. Jeg er meget nervøs. Du skal ikke sige noget til nogen. Jeg er meget spændt. Han er leder for Oslo Gospel Choir. Kan vi hilse på ham? Jeg skal tale langsomt. Dere er så mange. Vi er bare 16 stykker. Så jeg er lidt nervøs når det er så. Nej. Det er vi nemlig også. Jeg er meget tilfreds. Jeg har ikke regnet med, at det kommer at gøre, som det gør nu. Selvfølgelig, jeg altid har en høje forventninger, men de altid de overrasker mig. I can only survive through your love. I pausen får Lydia en stjernestund i et omklædningsrum i Lemvig. Oslo Gospel Choirs dirigent Thor Aas har inviteret hende indenfor til lidt fællessang. I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know, to cover my soul. Oh, that was beautiful. Thank you for doing that for me. Thank you. Woo, I sang with Oslo Gospel Choir. Dette er en aften, hvor hende, der lever af at begejstre, selv bliver lige så begejstret. Jeg har ingen ord, jeg kan bruge og forklare den følelse, jeg har. Totalt ingen. Det var bare wow. Jeg tror nok, det er det eneste, jeg kan sige. Wow. I was not expecting that. I was not expecting.
That's nice to hear. Oh, that is, ow. Yeah, I don't know. I just... Autograph. You are very good in arranging music. Men hvile, det kan lade sig gøre. Det er bare, at det er en hårdt arbejde. Man skal have mod til det. Meget mod til det. And I know he watches, and I know